5, 4, 3, 2, 1. Husk at være spredt. Klar til feeding young derinde. Så jeg kan få noget damage increase. 2 skal snart ned. Det er det ene dag. Tårner. Hold fokus, drenge. Gruppe 2 skal snart op. Jeg har fået aggro, faktisk. Vi skal op, drenge. Go. Jeg har du 2 stærk til dig i. Kun en, for der er mig på den næste, så du kan vise at det er en. Tårner. Gå op til den næste. Go. Husk at poppe jeres CD's her, drenge. Jeg har... Og det er. Vi bliver oppe, ikke? Vi skal nok fortælle jer om. Vi siger sikkert sagt, at vi bliver oppe. Tror jeg, vi er. Må vi se. Folk der er oppe på platformen skal samle sig nu, hvis I vil have healing. Og bliv op. Tårner. Go, op. Det er nu, der skal. Vi er først ud op. Gruppe 2, eller gruppe 1 skal ned. Ja, vi skal ned, hop ned. Gruppe lidt ned, der skal ikke tage damage hernede. Hold jer liv, drenge. Jeg er nede. Okay. Ja. Det er downblad næste træk, så vi er klar med movement speed og sådan ting. Gruppe 2 skal til ned. Det er downblad for drenge.
ned. Så er det begge grupper på samme tid. Det er begge grupper på samme tid nu. Quells. Har du Kurs. 3 packs? Jeg har 3, ja. Tårner. Spread. Okay. Og Gruppe 2 skal op. vi skal ned, vi skal ned. Der er ikke nødvendigt at tage tanks med her. Kom ned, drenge. Naros, hvor er du Jeg er over på den anden side. Jeg kommer. Vi har den næste, der er over. Så hurtigt få nakket dem her. Vi skal stadig flyve. Vi skal ikke Tror du? direkte op. Vi skal ikke kalde ud, når vi skal op. Bare hold jer i live. Fokus. Udmærket. På den fjerde. Keen, sig lige til, når vi skal flyve. Jo. Det er den næste. Ja, nummer 12 vi skal Downdraft med. 10. Jeg har speed boost til den her downdraft. Okay. Vi skal op nu. Kom der ind. Hurtigt op og nuke den her. Downdraft. På en flækket. Få dem nakket. Når vi flyver ud, så begynder vi at flyve ud og nakke de her. Kurs. Quells. Quill. Defensive her. Negotiable defensive. Vi skal op. Gruppe 2 skal flyve op. Nej, hvorfor glemmer jeg, at jeg ikke skal derover? For fuck's sake, man. I skal ikke have flået væk fra Gilly. Kom med resignation. Men jeg glemmer, at vi ikke skal derover nummer 2 gange. Resam, bare fokus. Der er Rissam. Nuke her op, kom med Vi drenge. skal flyve Nuke her her. nu, vi er snart høvetid. Snart høvetid, bare hold jer liv. Hvor mange af de er, der er spawnet? 35%. Kommer der tårner. Vi kommer med. Tårner. Hero. Er vi hernede? Er alle sammen nede? Roga mangler. Stat buff. Bare hero. Bare Step hero. up. Kom ned. Hero. Kan jeg få stat buff? Jeg er buffet. Fint, Jong. Fuck det. Dem der har 4 får samlet den op. Bare nuke. Der er snart down. Tårn packs. Kom tæt på boss. Og Quells nu. Quells. Alle defensive op. Brug nogle personals på downdraft her. Der er ikke nogen free spots. Bare nuke. Kom nu, bare nuke. Folk lige på start begynder at blive skift nu. Spread. Der begynder at dø folk om et øjeblik. Bare spirituals op, så vi ikke får... Jamen nu er det stå split. Kom nu bare nuke, drenge. Så folk op med det samme. Alle defensive. Er det dårligt at stå bag her, eller hvad? Kom nu bare nuke. Potion, det hele. Kom der 19 mil. Jeg har revival på den næste. Bare nuke. Der burde komme Quells nu. 3%, dreng. Kom nu bare. Kom så. 10 mil. 8. 7. 6. Kom nu 5. 4. 3. Alle To. defensive. Alle unities. 1. whatever. Færdig, mand. Yes. Good job. Sådan. Det er godt, det her. Fucking på tide, det dør. Good job. Den eneste gang, hvor jeg var failer for vildt, så downer vi den. Sådan den er ikke noget, ja. Yes. Jeg lægger godt nok også med den der. Det bliver dejligt til videoen. Jeg har flapset. Ja, men mit, ej, hvor failer jeg bare, mand.